pick it up. Så bliver det tight. Hent window. Så for så er den. Lige hop der. Lækkert. Det er brug. Så er det lidt mudder. Så kommer den op her, og så kommer der sort. Kom her, ikke op. Oh, det var en dårlig linje. Vi nubber lige. Den har nedkørsel igen. Jo! Det var så lækkert, det der. Okay. Ja. Oh, det var ikke en god idé at køre helt derop. Det var sådan et lige så stille dyr. Hvorfor